Så det tænker jeg bare, at vi skal prøve at komme i gang. Okay, det hold skulle vi gerne slå dig. Det hold skulle vi selvfølgelig gerne slå dig. Prøv at se de her piller, mand. De er kæmpe. Er I klar til at tage dem? Øj, for prøve. Det er sådan, jeg vinder tæt. Det er bare piller lige før kamp. Okay. Kom nu. Ja! Godt, mand. Jeg solgte Mendy. Hvorfor ham der? Kom så sådan. Tag det sammen, sådan. Ej, god bold. Hvem er derinde? Yes! Hvem er videre? Ej, nej, nej. Gabriel Jesus. Yes. Okay. Sådan. Kan han komme med første kasse der? Sådan. Let's go. Første mål i FIFA 21, mine damer og herrer. Vi skal lige have den i midten her. Det måtte vi ikke juble. Jubel, det skal vi ikke gøre os af. Sender vi sådan der. Sender vi en finesse. Det var ringen. What? Et skud. Ej, der var ikke meget fart i den pølse der. Kan vi få den? Gabriel Jesus, hvad sker der, mand? Et, to der. Sender ham. Son. Son. Han rykker ikke keeper, fordi Son han er bombe! Let's go, man! Der skal vi lige teste Varane her. Den skal ikke. Den går igennem. Der scorer han altså. Son. Nej! Straffe! Kæft, en aflevering, mand. Og der, Martial har gjort det 3-1. Tag den. Kanté! Kanté med venstre poten! Ja tak. Stærk pres. Sådan. Ja tak, 5-1. Ikke så meget slinger i valsen mere. Son of a bitch. Boom. Vi gør det altså. Dejligt, dejligt, dejligt. Han skal sgu have en masse. Ej, han skal da have en assist. Hoppa! God kast der! Jeg ved fucking organ, men det er ikke sådan, det skal være. Okay, gå nu ud! 8-1. Okay, nu gider jeg ikke score flere passer. Nu spiller vi sgu bare lidt rundt. Kan vi prøve første gang? Det kan man godt. Hvad er det? Hold op. Lad os gå videre til næste kamp. Han var simpelthen fuldt stifter, ham der. Han har spillet FIFA Ultimate Team alle år. Jeg vil se den ene. Ja, det er heller ikke lige det bedste hold, det må man sige. Han er ikke engang 100 kemi. Kan Rodrigo score? Det kan han! Der gør vi det til 1-0. Rodrigo. Fint spark, fint spark. Hvor mange points tilbage? Jeg har ikke flere tilbage. Jo, jeg har 12k, og den bruger jeg på draft. Boom. Kanté. Ah, han er godt, det der Kanté. Til Son. Ej, en føling på den bold. Son! Okay, man skal bare give power. Hold da op en kasse. Man kan godt mærke, at Son er den klart bedste på banen, føler. Ham og Kanté, de er sådan virkelig shiner igennem. Man kan godt mærke, at de koster lidt mere. Martial! Er det et rage quit, vi er ude i? Kan vi få lov til det? Kan vi få lov til det? Eller tænker han? Oj, nu tror jeg sgu, der kommer ud. Det var sgu en af det. Der vil vi altså lidt mere skarpe i den her kamp. Men 88 kemi. Har du råd til Martínez? Jamen, han passer slet igen. God bold, Son. Og hvad gør Son? Han scorer. Klasse kasse. Og så Paul, velkommen til. Vi gør det efter 6 minutter. Stærk start også der. Sådan er altså rigtig god til os. God bold. Nej. Lol, Van Dijk. Martial. Hvad? Så I det der? Gabriel Jesus. Gør det altså til 2-0. Lasse. Skål på den da. Nej, det er en keeper. Ja, indtil videre synes jeg i hvert fald, det er meget overraskende, det jeg så. Jeg synes i hvert fald, det virker til, at der er meget mere skill gap. Nu ved jeg også godt, at jeg har et meget bedre hold. Men jeg virker. Vi har næsten ikke haft polden, så. Stærkt. Whoops. Sådan. Nej, stolpen. Ja, hvad så? Okay, Jørgen. Kanté! Hvorfor? Jeg afleverede altså til Son.
case. Han ligner en lille mormor. Okay. Er der straf? Okay, er der straf for den? Så man bare op, det gør jeg fandme selv. Marshall, vi tager den 3-1. Det er godt spillet. Men du var den! Den scorer vi ikke på den! What? Den skal jeg. Hvordan kan de ikke ramme målet? Så kom nu, Gert. Jesus. Som igennem Van Dijk. Bang. Boom. Jeg drag væk ingenting mere. Det er det, jeg kan sige, du. Du skal bare gøre det anderledes. Du skal gøre det L1 og R1 i stedet for kun R1. Det burde være godt klog, chat. Skinkelynet møder jeg simpelthen. Det er fandme et navn, man kan. Det er sådan en fedt navn. Ej, han er også foran nu. Åh, oh, godt kontor. Den har jeg sgu ikke med. Dommer? Dommer? Ja. Så må vi sgu lige i gang. Det må vi sgu lige i gang, gutter. Hvordan kan han bare skubbe ham væk der? Kom så, hvad er det? Jeg skal kraftedeme ind. Tak. Endelig. Og noget, der virkede. Det er helt vildt, hvordan de brænder på frit mål. Hvad sker der? Jeg brændte også den kæmpe før på frit mål. Jeg tror lige, jeg er rich. Boom, Marshall. Han kærer sig med venstrebenet. Det er en vigtig. Den har vi lige brug for. Lige kom foran der. Boom. Han tog fat. Sådan løb for Sanda. Gabriel Jesus. Okay. Sådan en skærmballer. Det er gamerballer. Det er skærmballer. Man kan også få gamerballer. Straffe. Ja, der var jeg lige ind foran. Den synes jeg er god nok. Boom. Let's go. Den kommer der. Ja, okay. Sådan. Boom. Scoop ser rimelig god ud, og faktisk der weak foot. Altså, at man kan køre begge sider, det er rimelig decent stadig. Godt lavet, Christian. Kom så sådan. Cellini, han er træt. Cellini, han er savt ude med træt, da. Godt lavet sådan, egentlig. 1-2 med stolpen, der. Og jeg vil ikke diskutere. Og så da han kommer over. Ej, har du punkteret bolden? Ej, en knoldesparker. Ja, okay, nu skal vi lige tage skam her. Okay, jeg forstår det ikke. Hvad sker der med R1 indlæg i det år? Er der nogen, der kan forklare mig, hvad de har lavet om der? Fordi det fandt jeg ikke ud af, Erik. Læg den finte! For satan. Jeg lover jer til, at havde det været en... Godt kan til. Se, hvor god han er med ham. Sådan, så løber vi. Okay. Boom. Marshall. Sådan. Bring os i front i den sidste kamp her. Boom. Sådan. Iskold. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede der. Jeg ved slet ikke, hvad jeg lavede der. Men vi tager da et rage quit, hvis det er. Vi gjorde det. Vi gjorde det, som vi nænder. Fik et hurtigt rage quit her. 3-0. Dejligt. Holdet virker rimelig decent. Vi kom i anden division. 100 point op til første division. Det er jo selvfølgelig ikke så meget. Så det burde også være muligt. Vi vinder alle 5 kampe og 124k. Klasse. Dem ryger lige i bank, og de skal selvfølgelig investeres. Super, super dejligt. Se. Okay. Max færdighedsniveau. 2200. Det er som at komme et maksimum. Det er lidt mærkeligt. Max, okay. 250. Okay, det er kun 8 sejre. Og så selvfølgelig, hvis man vinder kampen, så kommer man selvfølgelig op i første division. Så det er ikke så mange kampe, man skal vinde, for at komme til at være kval
klart. Putchain. Super, super dejlig start. Få en masse coins, og det tænker jeg selvfølgelig, at vi skal få investeret. Men i hvert fald, tusind mange gange tak, fordi I så med. Husk selvfølgelig at smide videoen en like, hvis I ikke har gjort det. Og subscribe til min kanal, hvis I vil sige mere til mig. Skriv ned i kommentaren, hvordan har jeres start gået? Hvilken division kom I i, hvis I allerede har spillet jeres Rivals-kampe? Så tror jeg ikke, jeg har meget med for gang. Så ses vi ellers ved. Okay. We'll be right back.